Det var en runde golf i den nye Nike golfsko, der hedder Boa. Ja. Og jeg må indrømme, jeg har en lille fetish for golfsko. Og der er lidt kvinde i dig der. Og jeg har haft min andel af golfsko. Det har været en fornøjelse at have de her på i dag. Når jeg spiller en typisk en runde golf, så efter sådan 3-4 huller, så skal jeg lige stramme dem lidt mere. Ja. Efter lidt huller mere, så skal den lige sådan, når man sådan har hævet lidt hårdt til den, så man godt mærke, at skoen er blevet lidt løs. Præcis. Indimellem er det rart også bare at få løsnet ud. Jeg har sådan lidt på samme måde, og specielt når man spiller herover, hvor man kan komme ud om formiddagen og tidligt på dagen, hvor det ikke nødvendigvis er lige så varmt, og når det varmer op, så er det som om, at det hele det giver sig lidt, og så kommer man rundt der med snørebåndene. Og jeg troede til at starte med, det er altså noget pop. Det er en pop-ting. Ja. Men erkender nu, efter at jeg gik ud med nye sko i morges, og tænkte, i løbet af nogle huller, så kunne jeg lige give dem 2 huller mere, og de sidste 9 huller, der har de siddet som fuldstændig perfekt på foden, og jeg er ikke træt eller noget i dem. Jeg kan godt finde ud af at binde snørebånd, men jeg behøver ikke. Nej. Jeg behøver ikke snøre fremadrettet. Det her, det var altså dejligt. Det kan jeg så kun anbefale. Det er dejligt, at man bare lige skruer på den der, og så spænder den til hele foden. Og den trækker jo jævnt, fordi vi kender alle sammen det der med, når vi kigger ned på snørebåndene, at de første 2 hernede, de er løse, og så kommer det første deroppe og strammer, og når du kommer hjem om aftenen, så er du øm i foden lige der. Men fordi det her, det er jo ikke snørebånd, men nærmest noget wire, så er det glat, så den glider ned igennem, og vil være lige stram over det hele og fordeler trykket. Så ideen, hvad jeg troede var pop, jeg giver mig, det er en god opfindelse. Jeg er rigtig glad for min nye Nike. Jeg vil trække den op og udvide den, og så skynder mig at tage den på igen, fordi det er faktisk ret rart. Og jeg tror, ideen kommer fra Back to the Future. Så, jeg har prøvet morges, man kan ikke flyve med dem. Så de virkede også for Michael J. Fox, må man sige.